Ja. Og jeg siger tak for fanfaren. Det var med vores husorkester, Hans Kjeld Petersen. Velkommen til fejringen af Roskilde Ældremissions medlem nummer 2000. Vejret har jo heldigvis været med os, så vi kan være udendørs. Og jeg vil godt sige tak for det. Og tak til fremmødet for alle jer. En særlig velkomst skal lyde til vores borgmester, John Mogensen, som har lovet at sætte glans over den her begivenhed. Men der er også lige et par andre, vi skal huske. Det er, vores medlem nummer 1000 er også til stede. Det er Werner Helbo. Han blev nummer 1000 i 2004. Så er det sådan, at vores allerførste medlemmer, nummer 1, 2 og 3, de er her ikke. De sidder oppe i himlen. Vi har sørget for sammen med vor herre, at vi fik tørvejr her til denne her begivenhed. Ja, tak for det. Det er en milepæl i foreningens historie, at vi den 15. i 9. nåede medlem nummer 2000. I dag er vi faktisk nået medlem nummer 2014. Og pudsigt nok, årstallet også 2014, det vil aldrig ske igen. For at markere denne begivenhed, så har vi opstillet et lille program for de næste 25 minutter. Vi skal, når jeg om kort tid er færdig med at sige et par ord, synge Rems lagsang. Og en af vores aktive medlemmer, forhenværende operasanger Erik Harbo, han har lov at synge for. Efter skønsangen, så får vores borgmester Jørgen Mogensen ordet, og hun vil også overrække en lille gave til Rems medlem nummer 2000. Et menigt medlem vil derefter sige et par ord, og jeg slutter så af. Men endnu en gang rigtig hjertelig velkommen. Ja, man skal kunne vise, at man kan gå op ad sådan en trappe uden videre, når man er medlem af ældremotionen. Så jeg håber, det gik. Men jeg har fundet en toner. Der kan I alle sammen være med, tror jeg, på den fine sang her. I Roskilde ældremotion er vi mange, der træner og styrker vor krop året rundt. Vores sammenhold giver os masser af gange, en glæde i sindet, der bare er sund. Her findes ej klikker, for vi holder sammen til hverdag og fest, som vi alle kan lide. Et godt kammeratskab, det danner jo rammen om hele vort virke i sportens regi. Af sportsdiscipliner vi masser kan brale, og alle kan deltage, bare kom an. Lad årene komme, det er vor morale, at skønt vi er ældre, vi vil og vi kan. Må Roskilde ældre motion leve længe, og give os styrke og glæde hver dag. Vi vil ikke sidde derhjemme og hænge, for os er motionen så given en sag. Ja, og så vil jeg godt give ord til vores borgmester, John Mogensen. Værsgo, John. Mange tak. Og godmorgen alle sammen. Ja, jeg tænkte også, at I er friske. Det er I jo altid, når man møder jer. Roskilde Ældremotion. Det må være en af de mange ting, som man kan glæde sig til i livet. En dag at blive en alder og få den livserfaring, som I bærer på, som klubben bærer på, der gør, at man kan blive medlem. Jeg tror ikke, jeg er den eneste, der har det sådan. Når jeg møder jer, så tænker jeg, alle de der historier om, at når man bliver ældre, så pludselig så kan man ikke finde mulighederne, og man kan ikke finde venner, og man kan ikke finde fællesskab. Det passer jo ikke. Når der findes mennesker som jer i lokalsamfundet her omkring Roskilde Kommune, jamen så er der masser af muligheder. Så er der masser af chancer for at få nye venner, og der er masser af oplevelser, som står og venter derude. Men det kan kun lade sig gøre, netop fordi I er dem, I er.
og fordi I kommer sådan her en... Ja, selvom vejret er mere sole, så er det vel sådan lidt efterårsagtigt, ikke? Og lidt koldt og lidt gråt. Men I kommer, og I kommer hver gang. Det er så flot. Og det virker om lige præcis det, vi vidner om det, vi lige præcis lige har sunget om. Et sammenhold, som er uden lige. Men det kommer kun, fordi I er dem, I er. Det kommer kun, fordi I kommer. Det er jer, der skaber oplevelserne. Bestyrelsen gør rigtig meget. De kan skabe rammerne. Vi kan som kommunen prøve på at give jer nogle faciliteter, I kan byde ind på. Men det sker kun, fordi I er dem, I er, og fordi I kommer. Så derfor synes jeg også, det er utroligt flot, at I har valgt fra bestyrelsens side at fejre medlem nummer 2000. Velvidende, at før medlem nummer 2000, så er der 1999 andre, som er præcis lige så vigtige. Så Astrid Madsen, du er blevet medlem nummer 2000. Jeg vil gerne bede dig om at komme herop og modtage en gave, fordi du tog det store skridt at blive med i den her klub, i den her forening. Jeg håber, du bliver glad for det. Hvad har du meldt dig til indtil nu? Til line dance. Til line dance er det her. Og jeg har hørt fra andre, at når man først er startet på én sportsgren, så kommer der nogle gange lidt flere til. Men det kan jo være, at du også bliver inspireret, så det jeg i hvert fald ønsker dig rigtig, rigtig meget held og lykke. Jeg håber, du bliver glad for det. Det er jeg faktisk sikker på, at du bliver. Tillykke. Tak skal du have. Og så vil jeg sådan set foreslå, at vi også lige udbragte et hurra-råb for Roskilde Ældre Mission, for alle jeres fantastiske medlemmer, men selvfølgelig også fordi vi nu har nået lige præcis det runde tal nummer 2000. Og det er et Roskilde-hurra, jeg vil foreslå. Tre almindelige og tre hurtige. For Roskilde Ældre Mission, mange fantastiske medlemmer. Hurra! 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 Det er altid lidt farligt med en mikrofon og hurra på, men rigtig god morgen. Ja, det er jo lidt koldt, så derfor skal vi også gøre ingenting. Det går, vi gør lidt hurtigere end programmet, det sker ikke altid. Så skal en af vores medlemmer, det har vi en tradition for i ældremissionen, når vi har en stor begivenhed, så er der også et af medlemmerne, der får lov at sige på, og det er Svend Eivind Jensen, der vil sige på og få medlemmernes vej. Det kommer helt bag på mig. Jeg har lagt mærke til, at de tidligere talere havde manuskriptet i hånden, så det kan jeg også tillade mig. Kære alle sammen, jeg hedder som sagt Svend Eivind, og jeg har været medlem af Roskilde Ældre Mission i 13-14 år. Jeg kan ikke lige sige datoen, men det kan være, det står i arkiverne. Tillykke med medlemstallet over 2000, og stort tillykke til Astrid, som blev medlem nummer 2000. Det er ikke nogen hemmelighed, at motion, sund kost og regelmæssig søvn forlænger livet og giver en god livskvalitet. Er I enige? Ja. Godt. Kost og søvn må I selv tage vare på, men motionen den tilbyder rem, og mulighederne er i høj grad til stede. Da jeg begyndte, så er der så vidt jeg husker, var der 12 aktiviteter, og i dag er der 24 og ikke 23, som der står i sammen. Så tag bare fat. Jeg har ikke hørt om andre steder, hvor man kan dyrke lige så mange aktiviteter, som man har lyst til, vel og mærke, til samme pris. Da jeg begyndte, var kontingentet 450 kroner. Hvad er kontingentet i dag? Det samme, ja. Er det ikke utroligt? Det er stadigvæk 450 kroner om året. Men jeg har ikke hørt om nogen, der dyrker alle 24 aktiviteter endnu. Jeg synes, det er fantastisk, at det kan lade sig gøre, og vi kan takke vores hårdt arbejdende bestyrelse og Ole Formand
og alle 128 aktivitetsledere for, at det går så godt, som det gør. Der dyrkes gennemsnitligt 2,2 aktiviteter per medlem. Tænk dig, at der hver uge er... Ja, nu passer det ikke rigtigt, det jeg regner med. Jeg tror kun, vi var 2011. Men det er altså 14. Men 4.400 godt og vel, som dyrker en eller anden form for motion i rem. Og så står der også noget om foreningens formål i vores paragraffer, nemlig at det er at give selvhjulpne ældre plus 60'ere i Roskilde Kommune forskellige tilbud på motion, og samtidig har et socialt sigte. Og nu tager jeg alle det, jeg er 4.400, nu kan jeg ikke lige gange det i hovedet, om ugen, så møder jeg altså rigtig mange mennesker hver gang, to gange om ugen. Der står i slagsangen, at vi ikke har klikker, og det er rigtigt. Alle kan snakke med alle, og I gør det! Det foregår i det daglige, før, under og efter aktiviteterne. Når der er afslutninger ved juletid og ved sæsonafslutningerne om foråret, så er der altid mange med, og der går snakken også livligt, og humøret er højt, og det er ikke engang løgn. Det er uhyre vigtigt med det sociale, især hvis man er ensom, så er det bare at komme ud af røret og melde sig ind i rem. Der har man alle mulighed at få et sundt sjæl i et sundt legeme. To tredjedele af rems medlemmer er kvinder, og det er kvinder med spræl i. Når to tredjedele er kvinder, så tror jeg, at der sidder mange mænd derhjemme og er lidt ensomme og kunne trænge til at komme og deltage sammen med os i motionen, men især i det sociale. Hvis I, eller du, eller du, eller du kender en af dem, som vist nok er lidt ensom derhjemme, så fortæl ham, hvor sjovt vi har det i rem, og få ham op af sofaen. Hvis der var lige så mange kvinder og mænd, eller lige så mange mænd, som der er kvinder i rem, men tænk sig, så ville vi være, i stedet for 2014, så ville vi være omkring 2600-2700. Så bare kom i gang. Jeg tror, at rem og ideen med rem vil bestå i mange, mange år. Og så lad os ønske det ved at udbringe et leve. Nu vidste jeg ikke, at jeg ville gøre det, men nu går jeg det også. Lad os udbringe et leve for rem og Roskilde Ældre Motion. Bare tre lange. Tak skal I have. Ja, jeg vil godt benytte lejligheden til at sige tak til Erik Harbo for at tanke for, til de pæne ord for Døj Mogensen og for Svend Eivind. Den præstation, der er ydet ved, at vi er over 2.000 medlemmer, det betyder, at vi stadigvæk er Danmarks største idrætsforening for ældre. Og hvordan det så er lykkedes egentlig at nå hertil, det vil jeg godt opridse et par vigtige årsager til i en ikke prioriteret rækkefølge. Der har fra starten af 1991 været et frivilligt engagement i hele ledergruppen. Og det er der også i dag hos alle ledere, udvalgsmedlemmer, livreddere og instruktører. I dag er vi, som Svend Eivind også nævnte, 128 af slagsen, og flere og flere kommer til i forhold til aktivitetsudvidelserne. En anden væsentlig faktor det er, at Roskilde Kommune altid har stillet faciliteter til rådighed for foreningen, således at vi har haft de vigtige rammer og de rigtige rammer til aktiviteternes udfoldelse. Den udvidede Roskilde Hal og egne faciliteter på Kildegården nu til styrketræning har givet det afgørende sidste ryk. De løfter, som vi gennem årene har givet hinanden, Rems ledere og politikerne med, at fik vi faciliteter stillet til rådighed, så skulle vi nok aktivere byens ældre. Det har vi holdt begge parter til stor fælles glæde. Tak for det. Derudover har vi haft den evne i hele ledergruppen og blandt alle medlemmer, at det for os så vigtige som ældre, det sociale samvær, det har vi prioriteret højt i samtlige aktiviteter og koblet fornuftigt til. Som sådan har mund-til-øre-metoden også været den bedste PR gennem alle årene for vores medlemsudvikling. En stor tak til alle, fordi vi nåede hertil. Tak for jeres fremmøde på dagen, og alt det bedste fremover. Tusind tak. Ja, vi skulle gerne have hele flokken herovre foran. Jeg vil gerne lave et rigtig godt foto.
herover, og skal det være med front derude mod Erling? Ja, så vi kan få taget bagsiden med. Så alle herover. Og alt hår sidder perfekt. Joy, du er jo kommet her for at holde en indledende tale for alle os ældre motionister. Hvordan har du med det? Jeg synes, det er fantastisk at komme i Roskilde Ældre Motion, fordi at der er et helt specielt stemning, der er et sammenhold, og så den her glæde ved at dyrke motion, som jeg synes er så vigtigt. Rundt omkring, når man hører i samfundet, så tit når man snakker om motion og sundhed, så er det med den der løftede pegefinger. Men her, der er det bare sjovt, og man har det sjovt sammen, og det synes jeg er en rigtig, rigtig god ting ved Roskilde Ældre Motion. Jo, vi har det sjovt sammen, og så skal vi jo så tit til lægen, når vi får noget god motion. Nej, det er jo det. Og dyrke motion, det er jo med til at holde os friske i længere tid. Det er med til, hvis man har fået en skavank, hvis man har fået et eller andet, der går nære, jamen så hvis man holder sig frisk, holder sig i gang, så bliver det lidt lettere at holde ud og komme videre. Har du selv prøvet at være op, bare for at se, hvordan det foregår? Fordi du er jo slet ikke i aldersgruppen. Nej, jeg er desværre ikke i aldersgruppen, men som jeg også sagde i min tale, jeg glæder mig. Jeg tror, det er mange, der sådan tænker, når man møder folk for Roskilde Ældre Motion. Ej, der vil jeg altså gerne være medlem, når jeg engang opfylder alle kriterierne. Jeg har været ude at se, jeg har også mødt sådan Roskilde Ældre Motions motionister rundt omkring på stierne en gang imellem. Og det er jo altid hej, hej og goddag og højt humør. Så jeg håber, at det ikke er sidste gang, vi fejrer, at Roskilde Ældre Motion har nået et stort nyt rundt tal på medlemsfronten. Og hvilken forbindelse har du så til Roskilde Ældre Motion? Altså, jeg er jo blevet lukket til at være med i bestyrelsen, så der har vi jo et stort engagement i hvert fald, må jeg nok sige. Jeg har stået for badminton i tidernes morgen. Det begyndte med at være aktivitetsleder for badminton her i Roskilde Hallerne. Og så var der nogen, der synes, at hun kunne nok være mig, måske være god her med i bestyrelsen. Jeg ved det ikke, men det er jeg så nu i stedet for. Jeg har ikke nogen støj for nogen aktiviteter, men jeg har nok at lave som bestyrelsesmedlem i hvert fald. Ja. Ja, det tror jeg på, når du skal være med til at holde styr på 2.000 medlemmer og 2014. Ja. Og Ole Formand. Og Ole Formand, ja. Men der er vel en del at lave til sådan noget bestyrelsesarbejde, er der ikke? Der er rigtig, rigtig meget. Altså, vi har jo delt det op, så vi står. Vi har jo alle de her aktiviteter, ikke? Og vi har delt det op, så vi. Jeg har 4 aktiviteter, som jeg står for, ikke? Og det har vi alle sammen, ikke? Vi har det, og også fordi dem, der er aktivitetsledere, det er nemmere for dem at henvende sig til én person fra bestyrelsen, som så skal klare problemerne for dem, hvis der er nogen eller noget. Ikke? Altså, ja, vi har delt op, så vi har taget os af hver sin aktivitet. Ja, nu er der, hvor meget er der? 24 aktiviteter i alt? Ja, og, jeg, og der, det er selvfølgelig både sommer- og vinteraktiviteter. Og der er jo flest vinteraktiviteter. Ja, det er der, om vi kommer ud og får nogle masse frisk luft på vores gåtur om sommeren. Pragtfulde gåture, det gør vi altså. Ja, der er både 5 km, 7,5 og 10 km travlt. Nu har vi så startet vinteropstarten her. Det er noget nyt, travtur om vinteren, og det er hver anden søndag. Så, og det tror jeg også bliver en succes. Det tror jeg. Der er mange, der ønsker det i hvert fald. Det er der vist ingen tvivl om, så det glæder vi os til også. Det er jo allerede begyndt, er det ikke? Det er begyndt, ja, det er det. Og nu kan jeg jo ikke huske, hvad det er for en søndag, de har startet med det, men det kan jeg da finde ud af, hvis det er.
Det lyder godt. Jamen, du skal have mange tak, fordi du kom. Selv tak. Tak for det. Nu som styrketræningsleder, ikke sandt? Der skal du stille fast en gang om ugen, eller mere måske endda. Ja, hver tirsdag morgen, 7:30, og så til 10:30. Der har jeg tre hold. Tre hold, det er 3 timer, som du så skal varme op, og derefter sætte i gang med at svede. Ja, sådan er det. Og men selvfølgelig, det har jeg. Har jo cirka 25, der er over 80 år, og har været med i mange, mange år, ikke? Og de kommer da også fra de sociale. Så ja, vi skal jo varme også op, selvfølgelig gør vi det. Ja, selvfølgelig gør vi det. Og naturligvis varmer jeg op, så skal de alle sammen bæres ud bagefter. Sådan er det ikke, men de styrer det selv, fordi det er så samtømmer, de hold, jeg har. Så der er ikke meget at være leder for. De klarer det næsten selv. De gør det. Det er dejligt, de går jo også til den med ildhu. Det kan du tro, de gør. Det kan du tro. Og så har vi lidt der, hvor vi sidder lige ude med køkken, og så sidder vi og kaffer lidt bagefter. Ikke? Det er det sociale samvær. Det er guld værd. Guld værd. Ja, det er i hvert fald guld værd. Snakken den går, jeg er jo selv med i sådan noget også. Ja. Så. Det er, og vi er, nu har vi fået Kildegården, ikke? Og der er vi 1100, der laver styrketræning på en uge fra mandag morgen til fredag eftermiddag. Så vi samler nu alle vores hold, de samler i Kildegården. Det er vi utrolig glade for, at vi er dernede. Det kan jeg godt forstå. Jeg arbejder selv dernede og er med hver fredag, og jeg er også glad for det. Ja, det er det, ikke? Altså, så har vi... ikke fredag, der har vi ikke sådan fyldt op endnu, men det kommer. Ikke? Det kommer, der er fredagshold, de halter lidt. De skal nok komme deroppe. Vi er jo cirka 40 på hver hold. 40 på hver hold. Ja, der er 40 maskiner deroppe i alt, ikke? Jo, 40 og så maskiner. Og så trækker vi det i nummer, og så spiller musikken 2 minutter, og så skifter vi. Ikke? Så vi kommer igennem alle vores muskler, eller hvad skal man sige, alle vores... Vi skifter fra det ene til det andet, ikke? Så det, Hvad skal vi sige? Vi kommer igennem alle vores træningsøvelser. Vi når cirka 19 på en time. 19 redskaber. Så alle muskler og gennemarbejde, man har det rigtig, rigtig godt bagefter. Det er jo tro. Så er der selvfølgelig nogen, som der skrænter lidt, har lidt ondt i skulderen eller sådan noget. Men så må man så tage den derfra, og ikke så lave de det, de kan. Men det gør ikke noget. Bare de kommer i gang. Altså, jeg kan personligt sige, at jeg har mistet en masse muskelsmerter af at gå til ældremotions styrketræning. Ja, og også nogen, de snakker noget om, at de får en lidt pænere holdning i år, sådan noget, ikke? Altså, nogen, de går, du ved godt, ældre, de går sådan lidt foroverbejdet, sådan noget. Det går vi at drille dem lidt med hernede, at de får rettet sig op og sådan noget. Får en pænere gang også, sådan noget. I er også kommet her for at være med til at fejre nummer 2000, og... hvordan har I med at være medlem af så stor en forening? Jamen altså, jeg har jo ikke været medlem uden et par år, men jeg er rigtig godt tilfreds med et program, de præsenterer. Jeg deltager i det der hedder orienteringsløb, hedder det vel, men vi går altså. Men det er utroligt dejligt at komme ud i skoven og få den udfordring, det er, og skal finde rundt. Og du farer ikke alt for meget vild? Vi farer også vild en gang imellem, men så har vi jo altså vores mobiler, så vi kan få hjælp. Ja. Det er utroligt velorganiseret, det vil jeg godt sige, at det er rigtig dejligt. Er du også med til det? Ja, det er jeg. Det er sådan set der, vi har truffet hinanden, altså til orienteringsløb. Ja. Vi kendte ikke hinanden i forvejen. Og det er jo fint, altså, det her med, at man ligesom møder nye mennesker også, ikke? Ja. Så, I løber eller går, som det hedder, sammen? Det går, ja, det gør vi faktisk. Ja. Meget fornuftigt. Er der nogen god instruktion, inden I går i gang? Ja, det er der i hvert fald. Ja, er det, synes jeg. Ja. Absolut. Der er, hvad skal man sige, ligesom 3, der er rigtig gode til det, og som planlægger turene osv. Og de er der for det meste af alle 3. Så jeg synes, det fungerer rigtig, rigtig godt. Og I får noget instruktion i at bruge kompas og ellers gør? Ja. Og der var sådan et møde, inden vi startede på løbet i år. Det var jeg altså med til. Og der var lige sådan kort, vi blev instrueret i med kompas. Men jeg må indrømme, jeg har ikke brugt det særlig meget, og jeg er ikke særlig god. Du har haft det fremme nogle gange. Jo, jeg har et lille kompas, og jeg synes, vi har brugt det et par gange. Ja, det har vi. Hvordan finder I ellers rundt, hvis I ikke har noget kompas eller kort? Jamen, vi har kort. Ja, vi har kort. Ja. Vi får jo udleveret, vi kan vælge nogle kort og nogle ture, som er planlagt i forvejen med poster.
Og så kan vi jo dokumentere, at vi har fundet posterne ved at trykke af. Ikke? Hvad gør I? Stempler en eller sådan noget? Ja, man stempler på hver post. Ja. Hvor lang er sådan en tur typisk? Det er lidt forskelligt, men altså, det er nok fra 3 til 5. 6 km. 6-7 km. Jamen, de lange ture har vi så ikke været på endnu. Vi tager dem der på 3-4 km, ikke? Der er nogen af 20 forskellige ruter at vælge imellem. Ja. Og der vil jeg sige, der er de jo også flinke til ligesom at sige, hvad for nogen, der er svære, og hvad for nogen vi måske kan klare, og hvad for nogen, der er måske lige Vi har 2 timer. Ja. Og man skal altså være rigtig, rigtig god, hvis man tager de lange ruter, fordi du går jo altid længere end for ruten at regne ud i fugle. Hvad skal man sige? Flugt, ja. Så, og der går stierne jo ikke. Du går måske 2 gange det kilometerantal, der står. Hvis du tager en rute, der er 3-4 km, så går du måske en 6-7 km i virkeligheden. Så er man godt træt bagefter. Ja. Men jeg plejer gerne at sige, at det er jo rigtig god motion. Der er 3 km på cykel derud og 3 tilbage. Det er 6 km på cykel, og så går vi måske en 6 km. Ja, Gunnar, du er medlem af Roskilde Ældre Motion, og du er mødt op her i dag. Hvorfor? Ja, det er, fordi jeg skal se, hvad der sker, og jeg har jo fulgt Ældre Motion fra starten, så det er meget sjovt at se, at vi bliver så mange. Hvor lang tid har du været med? Jeg har været med, før det faktisk blev rigtig forening. Det blev forening i 91, jeg var med. Sidste 80'erne, der blev det lavet, men kun som om det var Roskilde Idrætsunion. Så blev det først forening i 91, fordi så kunne man få tilskud og alt sådan noget. Men jeg har altså været der i snart 25 år. Fra 91 var der altså forening, og nu er vi 15, det er 24 år. Ikke? Det er meget, meget lang tid. Hvad dyrker du så? Jeg dyrker bordtennis, og så har jeg spillet badminton i mange år. Så går jeg orienteringsløb i Boserup Skov sammen med Ole Rasmussen. Og så har jeg spillet tennis, men det gør jeg ikke mere. For nu er jeg jo blevet oppe i årene, så begyndte jeg at trappe lidt ned. Ja. Oppe i årene, må jeg spørge om, hvad det er? Eller? Ja, jeg er 88. Så jeg vil være en af de ældste her nok, vil jeg tro efterhånden. Det må jeg sige, det var en god moden alder. Ja, ja, men det er aldrig for sent at røre sig. Det er det i hvert fald ikke. Jeg kender en golfspiller, der er 95, så det går nok. Ja, men det kan jeg godt forstå. Det er også et spil, som man kan blive ved og dyrke. Der spiller man jo mod sig selv, så man har ikke sådan noget problem med, at der kommer nogle ganske unge og tæver i jo. Det er jo også helt særligt fordelen ved ældre motion, at det er de mennesker, som man kommer sammen med, de er nogenlunde samme situation som vi selv. Man holder det tempo så længe, som man synes, man kan forsvare det over for sig selv. Ja, det har det gjort hele tiden, altså. Men da først de alle sammen begynder at tæve mig, så kan det godt være, at jeg holder op. Men det er ikke kommet endnu.